I like a girl who's so professional, yeah. She get off work, she get loose and know how to let it go. She sip on drink and move that thing. Damn, she's so fly. All the people up in here looking good, but she go set. Yeah. Skal du købe min Audi? Jeg har brugt alle mine penge, G. Oh. Se, jeg er ked af. Jeg er bare en fattig røv lige nu, mand. Jeg har 30.000. Og jeg har kun 2 millioner til. 2 millioner? Giver du ikke lige lidt? Nej. Skaff den selv, jo. Hallo? Hej, hej Sheik. Goddag. Kommer du ned til den bilforhandler? Ja, det gør jeg. Ja, mig og Nikolaj, vi skal købe den to motorcykler til bilen. Ja, ja, jamen, jeg kommer lige så hurtigt som muligt. Var det ikke dig, der havde skrevet til mekaniker? Jo, undskyld. Ja, okay, for der var nemlig ikke nogen derude. Nej, men det var fordi, at jeg tænkte, at den der regning der, den var alt for dyr. Nå, okay. Så jeg blev bare nødt til at køre, du ved. Ja, jamen, jeg kommer lige så hurtigt, jeg kan. Jeg skal lige sætte en bil til salg, så kommer jeg. Ja, det er fint nok, vi ses. Ja, vi ses. To mos af kumager. To af kumager. To af kumager. Til biler penge, var det ikke til 7.000? Var 7.000 for to af kumager, er vi ikke hjemme det, Sjøk? Jeg skal lige se, hvad de koster standard. 4.000 normalt. Jo, så I får to for 7. Ja, tak. Tak for det. God ven der. Jeg skal lige sige til jer, inden jeg agerer nøglerne. At der er jo ikke nummerplade på. Ja, det ved vi godt. Det er meningen, det skal være lovligt. Kom nu. Godt nok. Nej, jeg er rolig ja, nu, mand. Der er fandme ingen, der skal skynde på mig. Undskyld, Sheik. Nå, okay. Det er bare fordi, du... Ja, Sheik. Jeg har haft en travl dag. Sheik. Jeg laver ikke kriminalitet. Det er Jens, der får mig med til det. Vi skal være lille, hvis du kan få en lille. Hvem fik regningen? Hvad? Det gør jeg! Okay. Jeg har ingen penge, jeg har lige købt. Jens, du sender lige nogle penge til mig. Ved den, jeg har ikke penge. Jeg er ikke sammen. Jamen, så får du også lige Jens en regning. Nej! Prøv at gå væk, prøv at gå væk. Jeg vil ikke betale for en regning. Ja, går du væk, Nikolaj, ellers får du den anden også. Bare giv mig 7.000. Så er vi enige om, at så går vi bare lige til kommunen, hvad det er. Nej, du går bare hen og giver ham 3.500, og så betaler han. Okay, fint nok. Okay, så nu har jeg betalt for den ene, men jeg sagde lilla, Sheik. Lilla, det er en meget fin farve, så. Okay, hvis den ikke er lilla, skal bare være sådan blå der. Det er blå, det er fint, det er blå der, den var først. Den der? Ja, sådan der lige præcis. Gå væk, Nikolaj, det der er min motorcykel. Gå lige over her bagefter. Vær så god. I tjek, tak fordi jeg henter lige nogle penge. Værsgo, der var nøglerne. Jo, tak. Tak, Sheik. Så giver han dig bare pengene der, 3500, og så betaler du igen. Okay, skal jeg ringe til dig igen? Det må du meget gerne, ja. Super, jeg ringer. Super. Jeg styrer stadig mekanikansøgninger, eller hvad? Ja, du styrer mekanikansøgninger. Jeg styrer en mekaniker, en PT. Du styrer bilfalder, så. Og Sheik, han har bare pengene, det må I svine. Det finder jeg jo ikke en skid. Hallo? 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 Hallo, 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 hallo. Goddag. Goddag, kan jeg hjælpe dig? Jeg vil gerne købe en scooter. En scooter? Jamen selvfølgelig, hvad skal det være for en scooter? Det ved jeg ikke, bare en billig en. Den billigste vi har, den koster, hvad er det, 1500, ja. Tror jeg det er. Ja, det vil jeg godt have. Og jeg tror faktisk vi har en til 1000, hvis vi skal være ærlig. Altså det er min allerførste bil det er min allerførste bil overhovedet, altså det er faktisk vildt overhovedet, altså jeg er helt ny inde i byen, altså jeg er lige kommet hjem fra ferie, altså jeg blev smidt af min gamle by, så jeg er allerførst til køretøj her i byen. Okay. Har du en bil til her, jeg kan lige prøve, jeg tror jeg har omkring de der, har du en bil til 6.000? Jamen du kan lige prøve at komme med mig her. Prøv at komme. Ja, jeg kommer. Herinde, der kan du se alle bilerne, du kan også se hvad de koster, hvis du klikker dig ind på dem. Hallo? Ja, hvordan går Hallo? Det? Hallo, kan du høre mig nu? Ja, jeg kan. Du kan godt høre mig? Okay. Ja. Det er fordi, jeg har tænkt, at jeg vil give dig en lille gave. En gave? Ja, en gave. Hvordan kan det være? Det fortæller jeg, når du får den. Men har du stadig pistoler, eller hvad? Har du stadig en pistol? Jeg har ikke nogen. Ja, det har jeg. Og har du købt en? Jamen, nej. Hvor mange skud har den? Jamen, den har jo de der 500 i et eller andet, ligesom den... Som jeg har fik fra 500? Men altså, der står lige tre kunder her, så jeg bliver nødt til at lægge på. Ja. Jeg ses. Ja, vi ses. Det er sådan en lille minibil. Ja. Hvad hedder den, og hvad koster den, og hvor den er henne? Den er jo de der små biler, den der compact, tror jeg det hedder. Ja. Og så er det nummer 2, tror jeg. Det er sådan en lille en. Sådan en lille bitte en. Kan du huske, hvad den koster? Ja, 6.500. Jeg kigger lige. Det er rigtig bilen, jeg mener om. Ja, det er rigtig bilen, jeg taler om. Ja. Til 6.500, ved du hvad, jeg kan lave den til... Ja. Jeg kan lave den til 5.900. Det... skal vi til 4.500? Nej, det kan jeg desværre ikke. Jeg normalt vil jeg sige omkring 6.000. Men fordi du er ny her i byen. Så 5.900. Hvor mange tager?
Så du kan lige få en regning her. Ja, men hvis du gerne vil betale for min bil, så må du godt komme tilbage. Ja, tak. Fik du den der? Okay. Nej, jeg har ikke. Jo, det har jeg der. Værsgo, der var nøglerne. Jeg skal lige huske her med nøgler. Værsgo. Mange tak. Mange tak. Hvad så, drenge? Kan jeg hjælpe jer? Hvad den billigste? Hvad koster den billigste bil? Eller køretøj, der har en motor? Og ikke en cykel? Man kan jo selvfølgelig købe en scooter for 1000, 1500, 2500. Og så har vi den billigste bil, den koster 2000. 2000? Ja. Okay, der har lidt vej endnu. Hvad har du der? Om jeg må spørge? 733. Ja, det kan jeg godt se, der er lidt vej. Hvor meget mangler han til at købe hvad? Jamen altså, den billigste bil, den koster 2000. Den vil jeg sælge til ham for 1600. Og hvor meget var det, du sagde, du havde? 733. Jamen da, så giver jeg ham den bil der. Det er sgu da en flink person, fordi jeg finder lige bilen frem. Hvilken farve ønsker herren? Hvilken farve vil du have, den i? Spørger han om. Han vil gerne have den i pink, hvis han kan få det. Nej, det er desværre ikke muligt. Der var lige de farver, han kunne se. Det er ikke muligt at få den i pink. Sort? Den der? Det der en okay farve. Yes, det er bare skrevet. Det er bare, hvad den. Og det er bare der skal have regning? Ja. Det er mig, der skal have regningen. Nej, jeg skal ikke have nogen regninger. Og den der. Perfekt. Sådan der. Så hvis du kommer herhen, så kan du lige få nøglerne. Ja, kan du gå lidt til siden? Ved du, når ham der tunerne er her? For jeg skal bare spore ham nu. Jamen, der er en tuner. Jeg har hørt ham lige før. Jeg tror, det er ham i det hvide jakkesæt der. Er det dig? Kan du lige vente her i 10 sekunder, så skal jeg ind i banken og hæver de penge der? Nej, men du behøver ikke Jo, jeg gør så. Nej. Så skal du tænke over på den lyse siden, så har du penge til at kage det tuner for nu. Den tuner der, hvor var det egentlig, han lige blev? Jeg har lige en pick-up derude, der skal tunes. Ja, han løb lige derud. Det er ham med det hvide jakkesæt. Jeg tror, han har glemt at skifte tøj. Han ligner der flækst en tuner. Nej, jeg synes bare, det lød ligesom ham. Han var også lang tid siden, jeg har set ham i så pænt tøj. Det står der nu. Det er vel noget af et sted, det her. Hvor kommer jeg ud med bilen hen? Det er bare den her vej hernede. Kan jeg også gøre det her? Jo, det kan du også. Det kan du også. Jeg kører ud her og så til højre. Ja, hallo? Ja, hvad hedder det? Carl og ham der, jeg ved ikke, hvad fanden er ham med det hvide, der kører sådan en hvid buffalo, hvad fanden er den her. De er, dem er jeg ikke helt sikker. Jeg har lige kørt. De har truet mig på livet flere gange, så jeg ved ikke helt, hvad jeg gør her. Hvad siger du, de hedder? Carl og fanden den anden hedder. Det er Rasmus, tror jeg der. Men kan du ikke melde til politiet? Det har jeg da prøvet på, de der er fuldstændig ligeglade med det, så. Nå, det må vi lige holde øje med. Jeg ved ikke, det der med, at de er dernede, de snakker, jeg hørte mig lige snakke om pistoler og sådan noget, så jeg er ikke helt tryg på, hvad der er nede. Ja, men de skal ikke have lov til at snakke om sådan noget der hernede, så så kan de lige så godt lade være med at være her. Det går sgu ikke. Jamen, så kører jeg bare ned og smider ud, eller? Ja. Der var nogle personer der talte lidt grimt til ham, når han var kørt sin vej, men han kommer tilbage der. Ja, 7. I skal lige, Carl, dig og Rasmus, I skal lige videre. Ved du, nej, men Rasmus, han er simpelthen, jeg er så stolt af Rasmus, han er lige ved at score dame, så skal du bare lige lade ham gøre det. Det må han gøre et andet sted. 8, 5, 6, 4. Vi skal have tunet bil også. Det vil du lige gøre for os. Ja, I får ikke tunet bil, I skal bare videre. Må jeg få tunet en bil, eller hvad? Ja, hallo? Ja, hallo? Ja, hvad så? Jeg skal lige snakke med dig om noget rimelig vigtigt. Ja, er det oppe på kontoret, eller hvad? Ja, det kan det godt være. Okay, så mødes vi bare deroppe. I behøver sig. Ja, Sjæk, hvad fanden er det for noget, jeg hører? Jeg må ikke få tunet min bil eller købe biler her. Nej, så længe man truer mekanikeren, så må man ikke, nej. Truer ham? Jeg har ikke truet nogen. Nej, men man skal tale pænt til mekanikeren, man skal tale pænt til bilforhandlerne. Hvornår har jeg gjort det? Hvis man ikke gør det, så kan man lige så godt smut. Den er ikke længere. Jeg spurgte far, hvornår jeg har gjort det. Jeg kan godt huske 2 dage siden. Du chill lige stille. Tak skal du have. Jeg husker godt 2 dage siden. Der kom I alle sammen hen ad dig og dine små de venner der. Der fyldte de lige hele mekanikerstedet. Og der hørte en af mine klienter, jeg snakker om, I lige ikke var så gode venner med mig. Så det er sådan lige nu, at pisse at fyre af. Det er det, ikke? En af mine klienter overhørte det, så. Hold kæft, noget pisse at fyre af. Jeg har ikke været herinde de sidste 2 dage. Kæft, noget pisse at fyre af. Altså, ja, det synes jeg sgu er dårlig stil, det der. Jamen altså, så længe mekanikerne får udtryk, jamen så, det kan vi ikke have. Jamen, det forstår jeg faktisk godt, men når jeg ikke har været herinde, du bare til mig, altså selv ved i byen. Jeg var der i går. Jamen, så træder det sådan, jeg ved sgu ikke, men jeg ved bare, at du er indblandet i det, så.
Unbranding, det tror jeg altså. Ja. Og Rasmus, han var også en af de seriø. Så uanset hvad, I to kører sammen. Jeg synes altså, den er pissefed, så ja. Men ja, det er op, men døren er derovre. Tak skal jeg. Nå, vi må bare ikke få noget bil, fordi der er nogle fækkoder herinde. Ja. Nej, det er bare fordi, når jeg, jeg havde en meget grim hårfarve, så jeg bevæger det hele af. Ja, du skal lige give mig en 500 lap, så ser vi på det. Hvad så? Hvad skulle vi snakke om? Jeg har lige taget den op på kontoret, hvor ingen... Jamen, er det noget vigtigt? Jeg kan også bare tage den her, hvis det er. Ja, det er fint. Nej, vi tager lige rundt her ved siden af. Wow, shit, man. Herinde har jeg sgu altid været. Ja, der er en gratis sodavand derhenne i hjørnet. Er der cola? Ja. Er det i det her skab? Ja, det er. Jeg skulle snakke med dig om Bubber. Med Bubber, hvad gør han? Det er kun mig, der står for ansøgningerne, eller hvad? Ja, til bilforhandler, ja. Det er bare det, begyndte han lige at blande sig i. Altså, han har jo en indflydelse, han kan jo sige, fordi han er jo chef, ligesom jeg er. Altså, for hele firmaet. Ja. Men altså, det er for det meste mekanikerne, han styrer jo. Jeg skal faktisk lige spørge noget hjælp. Kom med det. Jamen, det er fordi, at jeg kunne godt tænke på den der Chibotic. Der har været nogle problemer med, at den ikke kan være tilgængelig. Det er den så nu, kan jeg se. Ej, hvor fint. Ja. Jeg blev fandme også glad for det, jeg så det. Har du lige noget mad hurtigt, Shaik? Ja. Goddag. Hvor fanden blev du af? Kommer her. Nå, okay. Så nok. Og der var du. Så var du bare at pille bussen, mand. Nej, jeg skulle lige skrive noget der på telefonen af den der. Nogen var afvist. Nå ja, afvist, selvfølgelig. Men jeg nåede ikke rigtigt. Men jeg kunne godt tænke på den der Djibouti. Så køber jeg den hjem. Ja, tak. Den koster 12,5. Turbo? Nej. Hvad er det, ligger inde? Hvad er det, der hedder? Muskel? Nej, det er den allerførste i coupé. Kan det passe? Ja! Yeah! Kæft, den er fed, mand. Kan jeg få den på 12? Ikke lige den der. Kan jeg få en anden farve? Den der. Den der var for. Den blå? Ja, den der. Ja, yeah, man. Det ligner sådan en gammel folkevogn. Har du øjne i nakken, Shaik? Gale was shit. Ja, den er cool. Cash, den er klar, Shaik? Grib! Ja, jeg har den. Jeg har den. Den lader lige på fingeren. Sygt, lige grebet på fingeren. Den er lækker. Det er sådan en, jeg har ønsket mig i så lang tid. Kan du ikke se, det ligner sådan en farmor, hun kører rundt i. Der er nogle glanders, der kører rundt i. Ja, også det. Shit, den er cool! Shit, man! Hvad så? Der skal vi gerne være spil. Den holder sådan cirka lovligt. Kan du ikke bare køre den væk? Det er sådan set ikke rigtig humør til. Okay, er det ikke lækker den her, mand? Dag, du skal give den pap, siger jeg sige. Du kan give den pap-spoiler, pap-skærm og pap-hud. Det skal jeg finde ned med her, mand. Ingen tvivl. På det kort kig, det er vold lækkert. Har du set det? Den vil jeg da se, den der. Pas lige på, jeg skal lige dreje her. Den er ikke til at styre, den her. Jeg skal lige ud og se på de opkald der. Den skal være hot pink. Ej, den skal jo se sådan en gammel lagt bil ud. Ja, det er jo hot pink også. Men hvad sætter du den her bil for bagefter? Den kan du køre for 12. 12? Byt med den her derovre, vel? Nej. Men hvornår kommer af den mekaniker tilbage, fordi jeg har lige hævet alle mine penge, så jeg kan få for at få den der derovre pink. Jamen han havde lige et par opkald, jeg tror der var 3 opkald. Så kommer han igen bagefter. Wow, det står her og kigger på din nye lækre bil. Ja, jeg skal lige se, hvad det koster at få tingene sager på. Og prøv lige at se med det her stikker, mand. Det kan ikke blive mere russisk. Prøv lige at se, den er rød i den anden ende af bilen. Og eller den på den anden side. Oj. Det er en, du kan score damer med. Det tror jeg fandme også. Ja, altså, det er sådan en, der bare siger, sat det an. Okay, der er 3 med hjem. Er det ikke en, jeg tror, det er ikke en 3-mandsbil, hva'? Nej, det er en 4-mandsbil. Ej, men der skal bare satan. Være lidt, hvis du vil have nu. Dæmon, det bliver jo helt det kender jeg sgu godt. Ej, jeg har allerede lyst til at sætte mig ind. Nå ja, du er sådan en dame. Bare med en meget mørk dæmme. Ja, det er fordi, at jeg har en, hvad nu, jeg er genetisk syg. Er det ikke trans? Nej. Nej? Okay, undskyld. Nej, det er fordi, hvad nu er det? Hvad nu, det er fordi, hvad nu er det? Ham der, jeg blev opereret. Fordi, hvad hedder det nu, at jeg havde sådan nogle mandebryster. Hvad nu, og så hvad, sagde jeg til ham der lægen, at jeg gerne ville fjerne sådan nogle kvindebryster. Og så sagde jeg til ham, at man ikke kan fjerne dem. Så havde man bare gjort mig til en pige i stedet for. Så jeg skal ud til endnu en operation snart. For at blive til en dreng igen. For jeg har sgu ikke lyst til at være pige, fordi folk render rundt i byen og sidder og kalder mig tøs. Ja, det er selvfølgelig, det er også svinsk gjort, da. Ja.